Jeg sidder for den der. Alle sammen, for nu har vi skal samarbejde med væk. Du er ikke, at Henrik sidder ind. Der er to, der sidder ind i midten. Jeg tror altså aldrig nogensinde, der har klaret. To i midten. Fuck ja! Det her, det virker faktisk nu. Okay, hvem er han? Der er tekniske problemer. Det er der ved alle store firmaer. Det er vores styrmand. Det var ikke mig, der ødelagde på, det var Simon. Du hopper bare i. Jeg ved bare, at når jeg tager ind. Hvad mig? Nej, det gør du kraftigt. Kan vi se? Det er mand, hvor du er vores. Der er der en chip. Vi er allerede ved at være et godt fællesskab, og vi mobber en.